I de næste 25 år, så vil vi opleve, at det danske boligmarked det bliver splittet op i to. I de store byer, men især i hovedstadsregionen, vil der være et meget kraftigt pres på boligmarkedet. Der er behov for at bygge mere end 100.000 nye boliger i Københavnsområdet, og vi må også forvente, at boligpriserne i København bliver endnu højere, end de er i dag. En vis udstrækning vil dette også gælde for Aarhus og Aalborg, men der er ingen tvivl om, at presset er størst i hovedstadsregionen. Hvis vi nu går uden for hovedstadsregionen, hvis vi kigger på landdistrikterne, på yderområderne, så er det et helt andet billede, vi kommer til at se. I mange af de kommuner, der ligger i yderområderne, der ser vi, at folketallet stagnerer, og det er også begyndt at falde. Det samlede billede af det, der så sker i de her yderområder, er, at efterspørgselen efter boliger, den stagnerer, og nogle steder falder den også lidt. Vi kan se, at der er nogle kommuner i Danmark, hvor behovet for almene boliger rent faktisk falder. Der er en del andre, hvor der kun er et behov for at bygge en 100, 200, 300 flere almene boliger helt frem til 2040. Og det betyder selvfølgelig, at man må passe meget på med at udbygge i sektoren, men også at man skal tænke sig grundigt om, hvis man skal renovere almene boliger, for er der nu også et behov for dem i fremtiden. Samtidig må man tage højde for, at i fremtiden så vil husstandene, familierne altså, de vil komme til at se meget anderledes ud end i dag. Vi får rigtig mange singler, det taler jo for mindre boliger, og vi får rigtig mange ældre. Så det vi skal se på nu, det er ældre singler, hvor nogle af dem nok også har brug for hjælp til at passe sig selv. Det er ikke et akut problem lige nu i 2016, men det er jo en tendens, der fortsætter år efter år. Det her bliver værre i 2020, det bliver et endnu større problem i 2025, i 2030 bliver det værre endnu. Det går kun én vej. De almene boligorganisationer, de skal være opmærksomme på, at de ændringer, der sker i befolkningssammensætningen, det påvirker dem. De kommer simpelthen til at få nogle andre kunder i fremtiden.